Jeg ser også måske, at den er lidt blød i den her. Så er det mandag. Og nu håber jeg godt nok, at det var sidste gang, jeg skulle spartle den der væg derinde i køkkenet. Fordi nu har jeg fået slebet min væg ind i køkkenet, og fået den spartlet igen. Selvom Anne, hun går nok igen sagde til mig den gang, hvor jeg havde slebet den der væg der. Jamen, ser det ikke fint ud? Kan du godt male den nu? Der var sådan noget, der lignede sådan lidt, hvad jeg synes var mindre bjergkrater nogle steder. Men nu har den fået en fin lag igen, og nu tror jeg faktisk, det bliver rigtig godt. Og mit hjemmelavede plastikforhæng virkede simpelthen bare rigtig godt. Så det var det med daily at få smidt støv ind i stue, ja. Og så har jeg lige været hjemme og fikse i dag, jo, fordi at nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, hvornår jeg skal til at lægge fliser i min vindueskarm. Fordi at nu, eftersom det er så rigtig daily warm, så kunne jeg måske håbe på, at det der sandspartel der kan nå at blive så tørt til i morgen, at jeg måske kan få det slebet igen. Eller også måske bare lige få slebet sådan rundt der ved nede ved bundstykket af vinduet. Fordi jeg tror måske, det ville være genialt at lægge de der fliser der i det der bundstykke der, inden jeg begynder at male vægen. Det tror jeg, det kunne være smart. Fordi at jeg har sådan en fornemmelse af, at nu når jeg skal til at rode med det der fis der, at jeg nok på en eller anden måde nok skal få noget af det der fliseklipper, der er snæsket ned på vægen, der er det ene under der, ja. Så er det måske lidt nemmere at gøre det rent, hvis vægen ikke er malet, ja. Nu er jeg så hjemme og fikse i dag, så blev jeg så lige nødt til at købe noget, som jeg godt nok ellers tror, jeg har, men jeg kunne ikke finde det, fordi at når man skal putte sådan noget fliser der i, så er det smart at bruge en tandspartel, ja. Yeah. Og jeg kunne så finde alt muligt andet, mine gummiskraber til, når man skal lave det der fugefis i fliser med, og min kalkkyst, som jeg nogle gange bruger, når jeg pusser lidt, og sådan noget der, og alle mulige andre ting. Jeg kunne bare ikke finde min tandspartel. Jeg kan bare ikke forstå, om jeg synes, jeg har en, men det kan også være, at sidste gang, hvor jeg satte fliser op, det var så ved mange år siden, det var inde i badeværelset, det kan så også være, at jeg lånte ind i min far på det tidspunkt der. Ja, så nu den her, så købte jeg lige sådan en halv bil i en. Så blev jeg nede i den her pursa. Og der er så sådan 2-3 forskellige sider på, fordi at man kan også have sådan det bare lige der. Men nu er så sådan nogle fine små nogle der, og så er der så sådan nogle lidt grove nogle der. Og nu tror jeg så måske nok, jeg vælger at bruge dem der, de grove der. Fordi at der hvor de der fliser, der de så knaldes på, det er bare ligesom sådan noget rå beton næsten eller noget, fordi der var også, at jeg skal så en masse fliseklipper på, inden det så var blevet trukket af med en tandspartel, men det banker jeg så af det hele, fordi jeg synes, det så lidt tvivlsomt ud. Og nu har jeg så også prøvet at have fliserne til at lægge ovenpå der, så det synes jeg er sådan rimelig lige. Så nu må jeg så se, hvordan det lykkes for mig at få de der fliser der til at lægge pænt. Ja. Jeg skal nok tage en billede af det, eller et billede af det, nu har jeg fået det gjort, ja. Forhåbentlig i morgen, ja. Ja. Og nu ved jeg så ikke lige, hvad jeg gider at lave resten af dagen, fordi at nu er klokken faktisk 4, fordi det gik så, når jeg ikke lige kom så tidligt i gang fra morgenen af, som det var meningen, men det er godt nok. Så købte jeg så lige en anden ting der hjemme og fikse, for jeg købte lige sådan en tube af sådan noget malbar akryl, fuge, masse fis der, fordi at det ved jeg, at jeg skal bruge noget af på et eller andet tidspunkt, når jeg skal til at lave min tilsætning omkring vinduet og sådan noget der, men det kommer nok lige til at tage et stykke tid, men nu tænker jeg, nu er jeg bare der lige ude og handler alligevel, fordi sådan en tube der med sådan en malbar fugefis der, det er altid rart at have. Ja, fordi det kan man lave sådan nogle pæne afslutninger med, hvis man ellers ikke får det sådan grædt ud over alt det hele. Altså, måske den er lidt blød i den her. Det er nok godt nok. Nu er det heller ikke sådan helt vildt mange fliser, jeg skal lægge i den der vindueskarm der. Nu kommer jeg lige i tanke om et lille tip, jeg lige kan vise. Jeg kan ikke huske, om jeg har gjort det før, men nu i dag, så har jeg så brugt
nogle af de her, eller en af de her støvmasker, der har slæbt den der væg ind i køkkenet. Og nu plejer jeg altid at gemme de her elastikfætter her, som sidder på dem her, for det er sådan en dejlig en, som er samlet sådan lige ind i elastik jo. Og de er nemlig skide gode til en bestemt ting, nemlig til at holde styr på sådan en rulle sandpapir her, fordi at, det kender man ikke godt, ikke? Altså, så er man sådan en rulle der til at lægge, og så lige pludselig så bliver den mega lang. Så hvis man lige har sådan en elastikkasse, så lige vinger den sådan en tur rundt omkring her, så er det nemlig rigtig dejligt styr på den her. Og nu når jeg det, så er færdig med at bruge den, som jeg er til at lægge indenfor, så skal jeg lige huske at gemme elastikken for den, fordi at, jeg tror nok, jeg har en eller to ruller mere, som at jeg ikke har sådan den her til, fordi så er der nemlig dejligt styr på det. Ja. Så blev det tirsdag, og som I kunne se lige før, så har jeg fået min fliser lagt på plads inde i vindueskarmen, og jeg har fået min væg slebet færdig, håber jeg på, fordi at nu har jeg lige fået mit fliseklipper her pakket sammen, og så får puttet ned i den der spand, som jeg lige tømte i går. Fordi jeg igen vil lave et forsøg på at gøre det her trick der med at pakke sådan nogle betonvarer her i løs form ned i sådan en spand, og for at håbe på, at det ikke bliver hård som beton. Når jeg så er færdig med det her, så tror jeg, at jeg vil tage den her spand her, som står her, og så gå ind og male min væg der første gang. Det tror jeg godt, jeg kan slippe afsted med, selvom jeg lige har lige med de der fliser, der er fast der. Og som altid, så fik man så blandet alt for meget af de der fliseklipper der. Og nu lad os så prøve at se, om jeg kan lave et lille sjovt trick med det der fis der. Fordi nu har jeg taget resten af det der fliseklipper, som jeg havde der, så i sådan en lille spand, så har jeg pakket en plastikpose rundt omkring det. Og nu lad os så se, hvor længe det går, inden at det bliver sådan lidt stiv i det, fordi at nu håber jeg på, at jeg måske kan være så heldig, at nu her senere i dag, hvis mit fiseklipper ellers stadigvæk er sådan nogenlunde medgørlig, at jeg vil forsøge på at fuge de der fliser der med det samme. Og så vil jeg prøve at forsøge at bruge de der fliseklipper der, fordi at nu købte jeg ikke sådan en hel pose af det der fis der til at fuge de der fliser med, eftersom jeg ikke har sådan helt vildt mange revner der, så det var åndssvært at købe sådan en pose der med 5 kilo i, eller hvor meget så er det til at stå i 100 år. Så det vil jeg prøve at se, om det kan lade sig gøre, men nu vil jeg se, om jeg kan finde en rørpind og sådan en pensel. Og så vil jeg gå ind og male nu. Yeah. Nu fik jeg malet min væg, og så fik jeg også lidt ryddet op inde i køkkenet, og sådan lige efter første gang maling, så ser det faktisk ikke helt tosset ud. Og nu er jeg så ved at stå og rode med de der lister, som jeg skal have sat på mit vindue til det der tilsætningsfis der. Og nu er jeg så for at lave de to, som sidder, skal sidde ude i siden af vinduet. Nu skal jeg så lige se, hvordan det passer. Og så se, om jeg måske kan få lavet mig et billede af, om at det passer i længden det her. Om jeg så kan lave den sidste tilbage, lave den sidste mangel tilbage, som skal sidde op for oven. Eller om jeg skal måske have lavet lidt om på længden her, fordi at jeg skal lige have tjekket, om min overlægger den er vandret, eller den hælder noget, som er til at trække det lidt. Og nu skal jeg så lige have luret lidt på, om at jeg skal lave lidt om på min afstand, fordi at nu er der sådan lidt forskellig afstand på murværket i siderne, og så i højden af vinduet. Men jeg tror måske, jeg vil gå så meget op i det. For samme afstand i siderne, og så for oven på vinduet. Det vil måske se smartest ud. Okay, så fik jeg lavet min lister til tilsætningen færdig, men jeg har så ikke sat dem på vinduet endnu, fordi at det vil jeg lige vente med at gøre, indtil jeg kommer til at lave de her plader der til at tilsætte den der. Nu er jeg så lige ved at tage nogle kontrolmål. Og så fandt jeg ud af, at det nok måske bliver sådan lidt op ad bakken, når jeg skal lave det, fordi at enten så er vægen skæv, eller så er vinduet sat skæv i, så jeg bliver nødt til at lave nogle forskellige mål på de der tre plader, som jeg skal have sat i der. Så det bliver nok lige på et andet tidspunkt, det giver mig til det, fordi at det kan jeg altid gøre bagefter. Men det jeg vil gøre nu, det er at
Nu vil jeg alliere med den her lille fætter her. Ja. Fordi nu vil jeg simpelthen prøve at gå ind og se, om det kan lade sig gøre for mig. Og fuge imellem de der fliser der. Ja. Er der nogen, der lige står og mangler noget fliseklæber? For alt det her er overskud. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg så lige gør med det. Om jeg bare putter det i en pose eller et eller andet, og så lader det blive hårdt som beton, og så tager det med som sådan en klods, når jeg skal på genbrugspladsen næste gang. Det bliver faktisk ikke helt ringe med de der fuger der i de der fliser der. Selvom jeg brugte det der fliseklæber der. Det synes jeg i hvert fald ikke selv. Og når solen lige kommer væk fra vinduet der, så kan I lige se et afsluttende billede, sådan næsten. Og nu tror jeg ikke, jeg gider filme med i dag, fordi det er blevet sådan lidt en underlig film. Men jeg håber på, at der er nogen, der synes, det bare var sådan lidt spændende. Nå ja, nu glemte jeg lige en ting. Nu hvis der er nogen af jer, som sidder og tænker helt vildt åndssøjt over, hvad det var, jeg lige skulle bruge den her lille bitte fætter her til lige før. Så ligger den i min skraldespand nu, men på et eller andet tidspunkt, så får jeg at vide, hvad det var, jeg skulle bruge den til. Og nu er filmen slut.